For at demonstrere polypropylens egenskaber har vi valgt at benytte os af en ble for at vise, at den har samme sugeevne. Det lag, der ligger øverst mellem barnets hud og selve bleen, suger sådan, så barnets hud er tørt og indkapsler væsken. Vi demonstrerer det her med at hælde en væske hen over bleen, som hvis du svedte i dit sportstøj. Og så venter vi en kort periode, 30-50 sekunder, indtil det tørrer. Nu er der så gået sådan et sted mellem 30-50 sekunder, og vi vil demonstrere, at huden nu føles tør. Sådan vil det samme effekt være ved skiundertøj eller andet tøj, hvor polypropylen er brugt. Det afskiller simpelthen sveden fra huden.